Hej og velkommen til den her YouTube-video med Ostekop. Og han er, lang historie. Det var ret dårligt til. Jeg spiller i hvert fald som vagt. Ja. Og vi skal have nogle... Fuck mig. Vi skal have nogle seje kills. Men, ja, du er bare nogle ikke fange. Men kan du ikke lige, hvis jeg er med på din video, kan jeg så ikke lige spille som vagt også? Du må... Der er ikke nogen mod. Eller nej, der er ikke nogen admin eller sådan noget, så det ved jeg sgu ikke. Prøv lige at spørge Tobias eller sådan noget. Hvem skal jeg spørge? Tobias? Nej, det er ham der bogeinbotteren igen. For helvede, hvor du har ikke. Okay, nu når han er... Ja. Jeg ved ikke hvorfor. Du slås med mig. Bare med buks. Der er mange mærkelige folk inde på den her server, kan jeg mærke. Au. Jeg har spurgt den, og så... Har de overhovedet jail? Nej, det tror jeg ikke, de har. Virker det da? Kan man også skrive i? Jeg bruger det ikke. Jeg bruger ikke jail. Nok for satan. Nej. Du må sgu ikke leve med fucking... Ostepop, skal man lige op i vagtstuen? Ostepop, så op i vagtstuen. Vi skal op i vagtstuen. Ham der, nej, undskyld. Det var ikke... Ej, hvad laver du? Ostepop, kom lige her. Ej, hold nu kæft, så ikke med vilje. Du har ikke set noget. Du skal have nogle el. Du ved aldrig. Nej, Nej, Tobias, nu må du sgu da lige stoppe med Tobias, det skal nok gå. Er det IP-band, vi er ude i? Faktisk, det var IP-band, hun var. IP-band. Du kender jo ikke ejeren, din gid. Ja, det gør du bare. Jeg havde også noget forbandet ind på en server, jeg ikke inde på. Er du blind? Hvad nu? Ostepops, kender du godt pink? Du holder noget meget svært. Ostepop, kom. Du ved, Bror hallo, han tager den. Nej, jeg fik den bare. Åh, det var godt. Ostepops, kender du godt pink? Ja, det gør jeg. Jeg har rainbow ind på den. Hallo, han siger, ja, jeg kender den også nu, for helvede. Han siger, hallo, lad lige, han siger, jeg skal få band bare, fordi jeg ved ikke rigtig, hvad for grund? Fordi du snakker lort. Jeg snakker ikke lort til nogen. Altså, I er mærkelige. Jeg synes virkelig, I er mærkelige. Hej. Hvad siger du? Jeg tror, du snakker om Huli, hvis du snakker om... Ja, men jeg ved ikke, hvad der er galt med ham der Beans. Hvad mener du? Han er sådan... Stille. Ej, jeg gør ej. Teddy, hvorfor sidder du med hack på? Ja, hvorfor sidder du med hack på, Ja, ikke? Teddy. Din Plus, ikke? Jeg er chat. Ja, X Teddy, King XX, total syg. Ostepop sagde han nej. Vi lever ikke lige store Åh, der er gratis keys. Drop lige en key. Hallo. Hvad er diamond key? Slap af en konge. Slap af, du har mange chain. Prøv lige at gå op i vagtstuen og spørge om det. Hallo Teddy, du er oven i kongen, ikke? Han skriver, at du skal komme op i vagtstuen. Okay. Ej. Nå. Jeg skal ind i vagtstuen nu. Ind på Discord. Det er nok Morten, der vil snakke med mig. Morten vil snakke med mig, bror mand. Så skal man sikkert spise mig. Okay. Ej, hvor har jeg bare nu. Var der ikke adgang til det? Jeg har ikke adgang til vagtstuen. Ej, men det går også pinligt. Ikke adgang til vagtstuen. Nå. Så må vi bare spille. Ej, hvor har jeg bare godt internet lige nu. Hallo Ostepop. Ja. Jeg vil have nogle kyllinger. Nogle kylling. Ja tak, det smager rigtig godt. Ostepop, kom. Værsgo, du får noget kylling. Værsgo. Mange tak, mange tak.
Er det så nu, hvor du giver mig noget gear? Ah, okay. Nej. Det er sjovt. Det er sjovt. Ostepaps, du kan godt lige give Ostepaps, kom her. Tusind. Din tårkrig. Hvad så? Det er fordi... Kan du egentlig ikke lide, at det skriver slash fly mit navn, slash godt mit navn? Hvad slash fly Det dit er navn? voldtægt. Slash fly, så hvad jeg hedder, slash godt, og så hvad jeg hedder. Ej. Så. Slash godt. Ja, okay, ja. Hallo? Roman, Ostepop, jeg bliver krænket. Er det kæmpe... Jamen, jeg kan mærke, der er en, der krænkede dig der. Det er et efter Teddy, man. Han har taget mine ting. Ja, Teddy. Og han har dræbt mig. Se, han skulle... Se! Drop, Roman, drop, Roman. Ja, drop, mand. Drop, Roman. Drop, Roman. Drop, Jeg Roman. skal lige irritere ham lidt. Giv os Der drop, kommer sådan Roman. rigtig irriterende... Drop, Roman. Yeah, drop. Teddy, prøv lige at droppe. Teddy, drop nu. Vi har brug for monies. Er du sidste chance, eller så jailer jeg dig? Ja, vi jailer dig, Teddy. Ja, ja, vi jailer dig. Ja, vi sætter dig i spillet, Shabab. Jail. Kan du beslutte dig, hvor du skal stå? Du tager bare din tid, ikke? Eller? 5 minutter. Ostepaps, du må altså ikke være det. Hallo? Jamen, Hallo, Tobias. Teddy har nakket mig, jeg føler mig krænket. Teddy drop. Hvordan fanden dropper man egentlig? Teddy, du kan Eller, godt lige nej, droppe, hvordan ikke? Så får man føler jeg mig ikke til- krænket til- mere. Se, han slår på vagt, det er voldtægt, det der. Det er fandme Det er det. fucking nice Du kamp. må ikke gå hjem, der må du ikke, og du må ikke være inde i... Nej, jeg prøver at jaile ham, undskyld. Jeg prøver at jaile ham, det er fordi, at jeg Hallo? er minus af, hvordan du gør. Hvad Shabra? Der er bitch fight. Ja, det er det. Hallo, jeg bedre på vagt. Kom. Ja, jeg mener, må jeg prøve at være vagt sammen med Ostepaps? Det vil jeg nemlig Okay, rigtig gerne. Bare så, han laver nemlig en video. Ja, det gør jeg, og den kommer til at være rigtig god. Ja, Ej, så vil jeg det er nemlig Det er være- han sagde. Så vil jeg nemlig være vagt med ham. Ja, videos nede. Jamen, ham der, han er lidt krænkende. Du må ikke have. Au, dårlig syge. Au! Han tog al min kylling. Kom, giv mig lige Det noget er kylling. tissemandagtigt. Sig hende en. Ouch! Kylling. Han er Irish. Har du... Om du... Ej, hvor er du bare dygtig. Jeg tager et ud. Hallo Teddy, jeg Sig tager hende en. skud. Tissemand. Ostepaps, du skal altså lige buffs. Ja, jeg er på vej. Prøv men du skal buff. Jeg ved det, mor, mand. Sig Se, hende hvor en. lidt jeg abuser, så går jeg bare lige herop. Hele vejen herop. Og så bare... I må undskylde min blue switches, de er lidt grimme. Teddy, til sidst gang du dræber mig. Giv mig lige min kylling. Nej, du skal jo stå og spise min kylling foran mig. Teddy, du giver mig min Der er kylling. nogen, der tager den kylling, bror. Teddy, du giver mig min kylling. Ej, det er altså unfair, det der. Jamen, det er lidt tis. Jeg føler mig så krænket. Vil du have noget kylling? Teddy, jeg takker for Jeg prøver ikke at skyde efter den. fra maden. Ej, det gør jeg måske lidt. Teddy, må jeg godt lige få lidt mere mad. Jeg er bare en lille hjemløs. Jeg tigger. Ej. Giv mig mad. Giv Hvad mig mad. fanden skete der der? Teddy. Ja. Nakken mit svær. I shababs. Ostepaps, du er nakken mit svær, uden at vise det. Tak, Teddy. Jamen, det lå på jorden, Alright. så jeg bundet mig nødt til at tage det. Ah, nerfejl. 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 Jamen, han lugter lidt. Sådan er det. Nå, okay. Ham der, vi skal få ham ud på et eller andet måde. Vi skal have få ham ud. Nej, jeg har ikke set ham. Jeg ved ikke, hvor han er, altså. Ups, nej, ups. Skal bare lige noget herhen.
Det er ikke noget særligt bagligt. Jeg skal bare lige spise min ret med, imens jeg kigger den der vej. Jamen, han er stadig derinde jo. Du lyder som en meget dårlig motorcykel. Jeg slutter først videoen, når jeg har fået ham. Du skal ikke fuck med Teddy, kan du fuck det, hva'? Ej, det var det uheld. Lille bums. Jeg får tæv, bums. Han fik tæv. Der står sgu da noget af mig. Hvad så din grimling? Der er fandme drop-gorderne. Teddy, du skal altså droppe. Ja, Teddy. Vi kan faktisk Også prøve Pops, du må ikke være det. Jamen, jeg prøver at få ham til at droppe, jo. Du må ikke være mange. Ej, jeg føler mig så krænket. Og jeg er ude til jer. Hvis ham der med dreadlocksene slår nok, så skal jeg sådan nok komme fra. Han er så krænkende, synes jeg. Ja. Tobias, hvordan... Vi skal jo have ham tjekket. I know. Jamen, how to do. Hej. Sebastian, du hætter. Det er Benny One. Hvad fanden? Ja. Det er mig, der er Benny One. Sebastian, jeg spiller som magt for, til en video. Og hvordan fanden jailer man? Det med, der er ikke jail. Man skal ikke jail. Hvorfor er jeg så ladet derhen? Jamen det med, det er ikke sat op endnu. Nå, okay, så giver det mening. Serveren skal først. Der skal først være mange inde på serveren, før vi begynder at jail, fordi ellers er livet for det bare. Achu! Det var et nævfejl! Ham der, han er mega nede. Au. Men Osterpops, Ja. husk at du skal lige huske at sige det. Næste gang, da du bare går på vagt for en eller anden video. Jamen, jeg har også sagt det. Jeg sagde det til den der admin. Ja, Lukke. men admin er ikke en vagt. Nå. Til mig eller til dig også. Ja, fortæl dem. Gad du fløje? Nej. Jeg er jo klog. Jeg synes faktisk, det er ret krænkende, ham der. Han er ud. Ja, fortæl dem. Skal lige... Ej, det er ikke okay, det her. Om det... Det var jeg bare dårlig med Så, du bliver bare det. Jeg er så dårlig. Det gør han sådan. hvordan? Teddy, du krænker mig konstant. Tobias, det må du altså undskylde, jeg lå ikke mærke til det. Hallo, Teddy, nej. Ej, men den skal jeg ikke gå og droppe. Det er min hjerne, der ikke er særlig stor lige nu. Tobias, du døde lidt slet. Teddy, det der, det var selvfølgelig for sjov, ikke? Det var selvfølgelig for sjov. Min hjelm, den er lidt broken, synes jeg. Så gør vi det bare lige sådan der, fordi jeg gider ikke bruge alt for lang tid på en video, jo, bror mand. Det er jo dårligt. Og mine første 40 kroner, jeg laver på det her. Jamen, det er så vildt. Det er så vildt. Teddy, det var selvfølgelig også en joke. Nok svinet. Teddy, du skal... Jeg har faktisk gået til rette i 3 minutter. Jeg har gået til karate i 5 sekunder. Du er ikke meget længere, du er C-vagt. Jamen, jeg er heller ikke Y-tællinger, jeg er også C-vagt. Det er ret pinligt. Er du YouTube, eller? Ja, selvfølgelig er det. Nå, hvad er en YouTube-kanal, så jeg kan dislike alle videoerne? Ej, det var sjovt. Det var sjovt. Det er Ostepops, bare på mit brugernavn. Ostepops? Bare mit navn. Ja, okay. Ja. Så er den væk. Se på. Kom. Jeg får gerne med dig. Jeg har 2 piger, jeg kan få rum. Hallo, Tobias, jeg føler mig så krænket. Han er faktisk Benjamin i virkeligheden. Det er spændende. Ja, ikke? Nå, må jeg få et svær? Det var en joke, Du ikke? må få den her op i Bare lige numsen. hvis han får helt... Jeg har 2 piger. Hvad? Slå. Nej! Hallo, jeg kan ikke svømme. Hallo, vi skal lave til at lave pøs. Tobias, det er sgu lidt kedeligt at spille som vagt, når der ikke sker noget, synes jeg. Det er lidt krænkende. Altså. Jeg så ham slå. Twitch-weamer. Det er Twitch-weameren, det der. Det er hvad du putter op i din mor. Det er en god kamp, det her.
Og forestil jer, hvis I sådan så... Ja, fuck Marty. faktisk. Jeg tror, han vinder. Skærmbilledet, hvor man... Jeg tror, Hoodie taber. Han vandt jo. Han er bare så lykkelig. Hey, lille snyd. Ham der, han skal Ham en mega nervepirrende krig. Mod corona. Eller kig der. Faxe. Zoner. Hallo Østepop, jeg skal bare ud med mine aggressioner, du forstår. Jamen, det kan jeg egentlig godt forstå. Kan jeg så få et svær nu, eller hvad? Okay. Nej. Det synes jeg faktisk ikke. Nå, det kan jeg så få et svær nu? Nej. Hvad med lidt senere? Vi burde efter Shabash. Altså, det er en kebab, Jamen, mand. hallo. Vi er Ja, måske nødt hallo? til at slut videoen nu. Altså kun self-defense. Self-defense, det må man faktisk godt, det står i Det straffeloven. krænkede mig lidt. Nu jeg går lige op i Okay. vagtrummet. Ja, Nice. Kontobil. ja. Det var så videoen i dag. Det er ikke særlig spændende, der skete ikke så meget. Det kan jeg jo ikke rigtig gøre for. Kedelige vagter. Især ham der Teddy. Hvordan fanden kan du få den op? Teddy burde skamme sig. Er du krænket? Hold nu kæft. Jeg føler dig krænket. Jeg kan ikke lide, kan faktisk... jeg kan virkelig ikke lide, hvor meget de krænker mig herinde, når jeg spiller som vagt. Men det var så videoen. Hallo, bror man, vi skal